helt ned i horisonten. Ja. Så kom det. Ikke, hvis jeg har haft min gamle kamera. Se. Ja, was soll es sonst sein? Eigentlich muss man da nicht wegjagen. Det gider jeg ikke. Så, se nu der. De suser lige ned. Ja, det kunne de godt. Det er den der rovfugl, vi lige skal have noget. Ja. Jeg kan se den. Ja, dernede, ja, der kommer en stor flok. Der er flere hundrede, eller mange hundrede. Der er godt nok mange. Dernede, himlen er helt sort af den derude. Der er godt nok mange. Ja, det kan man da forstå. Nu skal hvis de suger,
så hurtigt ned, så er det træls. Det er ligesom de farer ned lige modsat ned i en vulkan. Jeg skulle lige sige, at det var en større en, det var der ikke. Det var bedre end det, vi ventede. Ja, det er det. Der kommer en nede bagved igen. Der kommer tilsvarende en gang til. Ja, det gør der godt nok. Nu kunne de godt gå hen og give en over. Der er sort helt ned i horisonten. Ja. Så kom det. Nej. Ja, det er flot. Ja, dem helt ud i horisonten dernede nu. Der kommer faktisk nogle bagved igen. Ja, det er godt nok, der er lige så mange. Ja, derom. Der er helt tykt af dem. Ja, der var lige, vi skulle have en stor hø lige herinde over lige. Bare lige en enkelt. Hvad er det? Nej, det er ender, der kommer. Det er ender, der kommer der. Så kommer der en flok bagved. Det var rigtig godt. Så kommer de. Nej. Jo, nu kom de. Ja, det er det bedste, vi ser lige. Det er 2 ender, der kommer. Ja, det er. Ikke ret meget. Det var ærgerligt, så var vi jo over